you help me? Please, please help me. Syrien? Ja, jeg vil dokumentere, hvordan de civile lever med konflikten. Jamen, det er da alt for farligt, Daniel. Vi skal jo ikke til Aleppo. Yalla! De kan vi tage alle djibe, så vi rejser ved halvmarsen gavet! Elchi! Hvad sker der? Det er Daniel. Han er aldrig kommet tilbage fra Syrien. Vi har indsat en mand. Specialist i gidseltagning. Sura et for Omishano. Alo Nezadi. Anna Bedetia Kit Kaman. An Il-Sahafi Amariki. James Foley. $700,000. Danmark forhandler ikke med terrorister. Det her, det er min bror. Do you want to die right here? No one's gonna pay you a ransom for dead people. You must be scared too. I'm scared as hell. But I'm more scared of giving into their hate. De er meget vrede nu. De vil have 2 millioner euro nu. Men han kommer ikke hjem, Anita. Daniel Rye, BD Rajao Labilat. Der er masser af mennesker, der har penge og gerne vil hjælpe. Så stiger chancen for, at vi får Daniel hjem i live for hver eneste krone, vi kan samle sig. Men vi mangler stadig 5 millioner kroner. Og hvis vi ikke finder dem nu, så slår de Daniel ihjel.